Jill har fået 40 kroner. Det resterende antal kroner, y, som har tilbage efter x dage, kan bestemmes med formlen y lige med 40 minus 2,5x. Tegn graf og benyt grafen til at bestemme, hvor mange penge Jill har tilbage efter 8 dage. Lad os først lave en tabel med x- og y-værdier og bruge den til at tegne grafen. Derefter kan vi finde ud af, hvor mange penge Jill har efter 8 dage. Vi kan faktisk bare indsætte 8 i ligningen, men vi skal lave en graf. X er antallet af dage, og vi sætter kun positive tal ind, fordi vi ikke regner tilbage i tiden. Vi starter med 0 dage, hvor vi ved, at Jill har 40 kroner. Vi behøver faktisk ikke se på ligningen, fordi hun har ikke brugt nogen penge, og hun har derfor stadig 40 kroner. Det gør det dog alligevel. Hvor mange kroner har Jill efter 0 dage? Når x er 0, er y lige med 40 minus 2,5 gange 0. Og det giver 40, fordi ledet med x giver 0. På dag 0 har Jill 40 kroner. Vi kan nu se på, hvor mange kroner Jill har efter en dag. Der indgår dog 2,5x, så hvis vi gerne vil have hele tal, kan vi tage alle de lige antal dage i stedet. Lad os se, hvor mange penge Jill har efter to dage. Hvor mange penge har hun efter to dage? Det er det samme som 40 minus 2,5x gange 2. 2,5 gange 2 er 5. 40 minus 5 er 35 kroner. Og lad os lige bruge en anden farve, så vi kan se, hvor oplysningerne kommer fra. Okay. Efter 4 dage har hun 40 minus 2,5 gange 4. 2,5 gange 4 er 10. 40 minus 10 er 30. Vi kan se, at Til bruger 5 kroner for hver 2 dage eller. 2,5 kroner per dag. Det passer med, at der står minus 2,5 her. Det betyder, at hun bruger 2,5 kroner om dagen. Hver gang x øges med 1, falder y med 2,5. Lad os fortsætte. Lad os bruge en ny farve igen. Efter 6 dage er det 40 minus 2,5 gange 6. 2,5 gange 6 er 15. 40 minus 15 er 25. Efter 8 dage er det 40 minus 2,5 gange 8. 2,5 gange 8 er 20. 40 minus 20 er lige med 20. Det er faktisk svaret på spørgsmålet. Hvor mange penge har til tilbage efter 8 dage? Det er 20 kroner. Men lad os lave den første del af opgaven. Lad os tegne grafen. Her er y-aksen y-aksen som er antallet af kroner. Og her er x-aksen, som er antallet af dage. Vi behøver kun tegne den første kvadrant, fordi vi antager, at hun ikke kan have et negativt antal kroner. Med andre ord er y-værdierne positive. Antallet af dage er også positive, fordi vi ikke regner tilbage i tiden. Derfor ser vi kun på den første kvadrant. Til starter med 40 kroner men lad os starte med at inddele y-aksen. Vi kan inddele y-aksen i trin på 10 kroner. Her er 10 kroner, her er 20, 30 og her er 40 kroner. Og her er så 35, 25, 15 og 5 kroner. Vi kan inddele x-aksen i trin på 2 dage. Det her er vi bruger den samme gule farve, det her det er 2 dage, 4 dage, 6, 8, her er 10 dage og så videre. Vi starter med 0 dage, som er her. Efter 0 dage har hun 40 kroner. Det er det punkt her på aksen, og det svarer til den første linje i tabellen. Efter 2 dage har hun 35 kroner. 2 er her, og 35 er her. X er 2, og Y er 35. Efter 4 dage har hun 30 kroner. Værdien af x er 4 dage. x er antallet af dage, og y er antallet af kroner. x er antallet af dage, og y er antallet af kroner. Det er 4 dage og 30 kroner. Og læg lige mærke til, at vi bruger de samme farver som i tabellen. Efter 6 dage har hun 25 kroner. x er 6, og y er 25. Efter 8 dage har hun 20 kroner. 8 dage, 20 kroner. Og nu har vi plottet punkterne, og vi kan forbinde dem med en ret linje. Det er bedst at bruge en lineal, men linjen ser nogenlunde sådan her ud. Prøv lige en ny farve igen. Linjen viser, hvor mange penge hun har tilbage efter et givet antal dage. Nu har vi tegnet grafen, og så er vi færdige. Vi kan se, at hun har 20 kroner tilbage efter 8 dage.